Men er der noget galt med maden der? Nej. Jeg spiser ikke kød, det derfor. Hvad for noget? Det er bare nu, hvor jorden basically er ved at gå under, så vil det måske... Nu begynder du igen. Nu begynder du igen. Der er ikke noget galt i at snakke om. Jeg lever jo bare i en helt anden verden herude. Jeg forstår virkelig godt, hvorfor du stak af. Og hvorfor vi to aldrig nogensinde ville kunne trives herude. Nu er du endelig hjemme, og nu skal vi fejre bryllup, og det er noget, vi alle sammen har glædet os rigtig meget til. Hej, Jane. Hej. Det er Katrine. Hvorfor er der ingen af jer, der har fortalt mig, at det er hende, Jan skal giftes med? Er det din gamle forlovelsesring, mig? Ja, den lå bare der i skuffen. Hvor er det vildt, du har skrevet en bog. Det handler om os tosser herude. Hvor fik du hovedet til at bryde ud og komme videre? Jeg har altid følt mig udstødt. Typisk dig altid at sende ned på folk. Det kan godt være, at jeg ikke går i det rigtige tøj, eller stemmer på et eller andet latterligt alternativt parti. Dyrker sex med mænd og kvinder og dyr, og jeg ved ikke hvad. Du skal fandme ikke have ondt af mig. Altså, jeg har heller ikke sex med dyr, Jannik. Du ved, hvad jeg mener. Nej, jeg gør ikke. Det er sygt at sige. Du kom hjem, så har der bare været så pissehammerende dårlig stemning. Du har simpelthen valgt at tage hvidt på i dag. Det må man jo ikke til et bryllup. Nå. Kæft, hvor er det primitivt. Jantelån, den er bare sprøjtet ind i modermælken herude. Jeg er glad for, at jeg har dig til at fortælle mig, hvordan det hele hænger sammen. Giv mig den. Jeg er ikke klar over, lad være. Det er min. Stop. Lad være. Men når jeg nu savner dig. Hvad hvis jeg aldrig var flyttet? Du ville kede dig ihjel. Ej, hvor er det længe siden, du har været hjemme, Laura. Ej, ej, ej. Hvordan kan du så undvære mig?